Her er lidt om WordMat, hvordan man bruger det. WordMat er et tilføjelsesprogram til Word, og det er et CAS-program, som arbejder med algebraiske udtryk. Computer Algebra System hedder det. Her er de mest basale funktioner. Af dem starter en ligning. Jeg kan så for eksempel skrive 7 plus 8. Hvis jeg så vil vide, hvad det er, så trykker jeg Alt, Gruppe og Enter. Og så fortæller den mig, at det er 15. Det lyder jo rigtigt. Så kan jeg også få den til at løse en ligning. Det kunne være, det er den ligning, der står her. Jeg laver et felt, ligesom før, fuldstændig. Alt M. Og så sætter jeg ligningen ind i. Og så trykker jeg Alt L for at få løsningen på ligningen. Og så spørger den mig, om den skal bruge x som variabel, og ja, det skal. Og så fortæller den mig, at x er lige med 2, og det er løst ved hjælp af CAS-værktøjet. Det er jo smart. Jeg kan også få reduceret for eksempel nogle udtryk. Det kan være, at jeg har et udtryk, som hedder, skal jeg lige have et ligningsfelt. Det kan være, at der står 2x plus 4 plus 56 plus 9x minus 2 gange 3 minus 4x plus parentes 3 gange 4x minus 5. Og det vil jeg gerne have forkortet. Så går jeg op og trykker her i WordMat. Får en omskrivfunktion her. Omskriv. Så får jeg muligheden for at reducere, så det gør jeg så. Og så skal den gerne have fundet udtrykket her. Det er altså reduceret ved hjælp af CAS-værktøjet, det kan så skrives som 19x plus 49. Bare et eksempel. Værsgo, god fornøjelse.